vi står over for nogle meget, meget alvorlige udfordringer. Det her er ikke kun i Afrika, det er ikke kun i Sydøstasien. Det er også herhjemme i lille København, at der rent faktisk er begyndt at ske noget. På trods af idylliske omgivelser og glade børn, så er det seriøse emner, der arbejdes med på energi- og vandværkstedet. Her lærer skoleelever nemlig om miljø og klima, om energi- og vandforsyningen og om fremtidens grønne teknologi. Undervisningen er bygget op i en række endagsforløb, hvor skoleklasser kan komme på besøg og fordybe sig i et fagområde. Og pædagogikken er målrettet elevernes alder. I indskolingen sker læring gennem leg og sjove oplevelser. Det fungerer super godt, fordi de bliver nødt til at samarbejde, og de opdager, at når de samarbejder, så fungerer det bedst. Og de skriger af fryd simpelthen, og synes, det er rigtig fedt. Vi går hjem og skriver om det, vores oplevelser, og reflekterer over, hvad det er, vi har været ude at lære. For de lidt ældre elever i mellemtrinnet er der fokus på konkret læring. For eksempel at forstå, hvordan energi- og vandforsyningen fungerer. Og undervisningen er tæt på den virkelige verden. For eksempel her, hvor hovedstadsområdets planer for klimatilpasning er blevet til et undervisningsforløb. Udfordringen er at gøre emnerne håndgribelige. Så derfor gør vi rigtig meget ud af at arbejde med 3D-modeller, størrelsesordner. Vi går rigtig meget ud af at have modeller herude, som viser komplekse forhold så simpelt som overhovedet muligt. Og derfor foregår al undervisning i læringsrum, som er specielt designet til at understøtte det faglige forløb. Hvis man for eksempel skal lære om spildevand, ja, så kravler man en tur gennem toilettet. Og der tror jeg faktisk, at nogle af de børn, som ville have rigtig svært, hvis de skulle læse om det her, så ville de have rigtig svært ved at gengive det. Det tror jeg hjælper med det her. Alt det der tørstof, som vi står og fortæller om, det får nogle knager at blive hængt op på, og de kan forstå, at der faktisk er brug for det i virkeligheden. I udskolingen arbejder eleverne med mere abstrakte emner. Komplekse energisystemer, CO2-neutrale storbyer og miljø- og økosystemer. Og hvad ildsvind er, og forstå, hvorfor at hele den her fødekæde, hvorfor det er så vigtigt. Det hele hænger sammen. Men selvom emnerne bliver abstrakte, så er det ikke kun hovedet, der bliver aktiveret. Vi prøver at få rigtig, rigtig mange forskellige intelligenser i spil. Ja, lige fra den musiske intelligens og digtskrivning til det håndgribelige, til det sanselige. Vi har rent faktisk checklister for forskellige intelligenser, der kommer i spil, så vi er sikre på, at i alle vores forløb, der er det faktisk en delelement. Og et lige så vigtigt element i undervisningen er, at den bliver varetaget af unge studerende. Unge mennesker, der brænder for deres fag, og som har den alder, at de børn, der sidder og modtager, kan genkende lidt af sig selv i det. Energi- og vandværkstedet er drevet i et samarbejde mellem hovedstadsområdets forsyningsselskab, HOFOR, og Miljøtjenesten i Københavns Kommune. Og den slags samarbejde, mener Jesper Stenberg, kan spille en afgørende rolle for at danne fremtidens samfundsborgere. Jeg mener, at uddannelse og uddannelsespartnerskaber har mulighed for at være med til at understøtte den grønne transformation. Det er den forståelse, at der faktisk er muligheder, og der er muligheder for at handle, og man også selv kan gøre noget.